Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I den her video, der har jeg taget et kig på nogle serier, og dattet et lille førstehåndsindtryk af de her serier. Det ville tage utrolig lang tid for mig, hvis jeg skulle se alle afsnit i en serie, i alle serier, som en skuespiller er med i, for at lave en video om den serie. Især fordi mange serier, det er sådan nogle, hvor at afsnittet det nærmest er en historie for sig selv, men bare med nogle gentagende figurer. Derfor så har jeg valgt, at jeg har set 2 afsnit cirka af hver serie, og dannet mig et indtryk af serien. Og sådan fundet det basale om serien, så tager vi et par stykker hen ad vejen. Og i den her video, der kan jeg fortælle, at vi fokuserer på 2 skuespillere, som vi kommer til at snakke om meget snart her på kanalen. Og det er Ben Savage, og det er Danielle Fischel. Så det er de serier, som de har været med i, som jeg kunne finde, som vi skal snakke om. Og den første serie, de har været med i, og det er dem begge to, der er med i den her. Men den første serie, de begge to har været med i, det er Girl Meets World. Og det er jo en efterfølger til Boy Meets World, som de også begge to spillede hovedrollerne i. Og Boy Meets World, den har jeg lavet en separat video om, fordi den havde set hele serien af. Og derfor så ligger den allerede på kanalen. Og det var også der, det gik op for mig, at det bliver eddermame et pres. De fleste serier, de har over 100 afsnit, hvis jeg skal nå at se det på en uge for at lave en ny serie ugen efter. Det kan man ikke. Så jeg har valgt at gøre det på den her måde efterfølgende. Men Girl Meets World, det er en Disney-serie, som der kørte på Disney Channel fra 2014 til 2017. Vi følger igen Curry og Topanga, som vi også fulgte i Boy Meets World. Og selvfølgelig vi deres familie, deres 2 børn, Riley og Augie. Og Rileys bedste veninde, Maya. Samt hendes venner, Fakkel og Lukas. I den første episode, der ser vi Riley blive forelsket i drengen Lukas, som der sidenhen begynder på Maya og Riley og Fakkels skole, hvor de har Curry som lærer. I det hele taget så minder Girl Meets World meget om Boy Meets World, hvor vi har Riley, der skal forestille at være Curry. Vi har Curry, der skal forestille at være en variant af Mr. Feeny. Mr. Feeny, han er så også stadigvæk lidt med. Så har vi Augie, der skal forestille, jeg tror, at han skal forestille at være en version af, ja, lillesøsteren Morgan. Ja, det er det, hun hedder. Vi har ikke nogen Eric-version i den her, men ja, desværre, fordi Eric, han er fantastisk i Boy Meets World. Men Maya skal så forestille at være Seans version, og Fakkel er jo en version af hans far, men Stuart Mingus. Hvor at Stuart Mingus, han blev skrevet ud efter første sæson i Boy Meets World, så formåede de faktisk at lave Fakkel til en version af Stuart Mingus, som der varede hele vejen igennem, ved at han blev venner med Riley og Maya. Og så har vi Lukas, som der nok skal være en version, en sej version af Topanga. Igennem serien så får vi besøg af stort set alle de gamle skuespillere. Der er meget få skuespillere, der ikke er med i. Jeg vil så sige, at jeg synes, at den er lidt tam i forhold til Boy Meets World. Hvor i Boy Meets World, der udvikler personerne sig hele tiden. I alle sæsoner, der var der en ny storyline til alle personerne. Hvor jeg følte, at i Girl Meets World, der kørte det hele lidt i ring. Det, som der skete i starten af serien, det var præcis det samme, som der skete i slutningen af serien. Det startede med det samme, som det sluttede med, mere eller mindre. Jeg kunne godt lide den, men jeg kunne lide den på den måde, at det var fedt at se de gamle karakterer igen. Og jeg ville nok egentlig mere have ønsket, at det var blevet en serie, der ikke var kørt på Disney Channel. Hvor at man så havde haft fokus på de voksne i stedet for, og hvor at Riley og Augie og Maya og dem, de også kunne have været en del af det. Men at man havde haft mere fokus på de voksne, fordi det er dem, man kender. Og de spillede så lille en rolle i den her serie. Men jeg vil også sige, hvis jeg ikke havde set Rileys verden. Hvis det ikke havde været en børneserie, så havde jeg ikke set Rileys verden, Girl Meets World. Og så havde jeg ikke hørt om Boy Meets World, og så havde jeg ikke set den. Så på den måde så, at det var også den, der har fået mig til at se det, fordi det var en børneserie, så jeg ved ikke helt. Men jeg tror, den havde givet mere ved, at man havde fokuseret mere på de voksne karakterer. Men på rollelisten, der har vi Ron Blanchard som Riley, og så har vi Sabrina Carpenter som Maya. Vi har Ben Savage og Danielle Fischel som Curry og Topanga.
Så har vi Peyton Mayer som Lucas Fire. Vi har Curry Fuddlemanis som Fackel. Og vi har Argus Maturi som Augie. Den næste serie, vi skal snakke om, det er Shake It Up, som Ben Savage var med i en enkelt episode af. I den her film, der følger vi pigerne Sissy og Rocky, som der gerne vil være professionelle dansere. Og i starten af serien, der bliver de altså dansere på programmet Shake It Up Chicago. Og vi følger dem sådan set i deres arbejdsliv på Shake It Up Chicago, og i deres skoleliv, deres privatliv, og bare hvordan deres liv sådan hænger sammen med de forskellige ting. Og jeg synes faktisk, det var en hyggelig serie. Det er faktisk en af dem, som jeg også fik set alle afsnit af. Jeg synes, det var en hyggelig serie, men det var en klassisk Disney-serie. Der sker ikke så meget. Det er sådan meget små plots, hister her. Der sker ikke så meget gennem hele serien. Det er ikke sammenhængende på den måde. Så jeg synes, det er en hyggelig serie at sidde og se. Så jeg fortryder det ikke, og jeg kan godt anbefale det. Men i hovedrollerne, der har vi altså Sissy og Rocky, som der bliver spillet af Bella Thorne og Zendaya. Så har vi Sissys lillebror Flynn, der bliver spillet af Davis Cleveland. Rockys storebror Ty bliver spillet af Roshan Figan. Deres fælles ven Deuce bliver spillet af Adam Irigoyen. Og så er der deres konkurrenter, Günther og Tinka, som bliver spillet af Kenton Duty og Caroline Sunshine. Den næste serie, vi har, det er en, som jeg netop kun har set et par afsnit af, og det var faktisk lige præcis her, det gik op for mig, at jeg kunne ikke se alle afsnit af en serie for at snakke om den ene serie. I den her serie, det er så Bones, og den har Ben Savage også været med i et enkelt afsnit af. Og i Bones, der møder vi Temperance Bones Brennan, som skal arbejde sammen med FBI-agenten Celie Booth om at opklare forskellige dødsfald. Jeg nåede at se 10 afsnit af Bones, men for at være helt ærlig, så fangede den mig overhovedet ikke. Jeg brød mig ikke særlig meget om den, og det er nok ikke en serie, jeg sådan umiddelbart kommer til at se. I hvert fald ikke. Det kan være, hvis jeg kender mig ret, så kunne jeg godt ramme en krimi-era på et tidspunkt. Men det er bare ikke der, jeg er lige nu. Så det er umiddelbart ikke en serie, jeg kommer til at se lige foreløbig. Det var alligevel en af de bedre krimiserier, vil jeg sige. Jeg kunne faktisk godt lide den. Men det er bare ikke der, jeg er lige nu. Og det er ikke noget, som der fastholder mig. Jeg synes bare ikke, den var dårlig. På rollelisten har vi Emily Deschanel som Bones. Og det her navn, det kommer jeg til at dræbe fuldstændig. Og så har vi David Berenas, I don't know, i rollen som Booth. Den næste serie igen, jeg har set, det er en serie, som jeg ved, at mange har set. Og det er Criminal Minds. Igen, jeg er ikke særlig meget til krimier. Men jeg følger et FBI-hold om at opklare forskellige forbrydelser. Men den her serie, den var jeg endnu mindre for, end jeg var med Bones. Jeg synes ikke, den var særlig interessant. Jeg var tabt efter 2 afsnit, og jeg kunne ikke følge med, og jeg følte, jeg havde fået det ud af det, som jeg skulle ud af det, og så stoppede jeg der. På rollelisten der har vi Mandy Patinkin, Thomas Gibson og Lola Glordini blandt andet. Og der var Ben Savage også med i endnu. Og der var Ben Savage også med i 1 afsnit. Og det er han altså også i den næste serie. Og det er Homeland. Og Homeland, den er lidt anderledes end de 2 andre. Thank God. I Homeland, der følger vi Nicholas Brody, som der har været taget til fange af Al-Qaida. Og nu vender tilbage til USA og skal tilbage til civilisationen. Og nu skal han jo altså finde ud af, hvem han selv er, og hvem hans venner er, fordi hans venner og familie, de er jo altså også kommet videre, fordi de troede, at han var død. Men han var i virkeligheden taget til fange af Al-Qaida. Og det gør jo tingene lidt mere kompliceret, når en person, man tror i flere år er død, så egentlig ikke er død, fordi man er kommet videre. Jeg synes faktisk, det var en spændende serie igen, så det er ikke en serie, som jeg sådan er på et punkt, hvor jeg synes, at jeg skal se den lige nu og her, så den blev lidt afskrevet, men jeg kunne godt finde på at se den
i fremtiden. Igen, så er nok en, hvor jeg skal blive lidt mere voksen, for at jeg synes, den er interessant. Lige nu, så jeg ved, der er meget politik i, og det er bare ikke så meget mig. Men det kunne jeg godt forestille mig om et par år, og jeg synes, det er interessant. Så der kommer jeg nok til at se den der. I hvert fald så bliver Nicholas Brody, han bliver spillet af Damian Lewis. Og den anden hovedrolle, Carrie Mathison, bliver spillet af Claire Danes. De sidste to serier, vi har her, det er animationsserier. Fordi Danielle Fischel, hun har primært lagt stemme til karakterer. Og den første serie, vi skal snakke om, det er Gravity Falls, som der jo er på Disney Channel. Det er ikke nogen hemmelighed, at jeg er en sucker for tegnefilmserier, animationsserier. Jeg synes, det er noget af det hyggeligste at sidde og se. Og Gravity Falls, jeg kan faktisk godt lide den. Det er sådan to børn, der bor hos deres onkel Stan, som der ejer sådan en butik omkring overnaturlige væsener. Og i det her område omkring butikken, der er der så de her overnaturlige væsener, som Mabel og Dipper, de tager ud og undersøger og oplever de her forskellige væsener i løbet af serien. Og jeg kunne faktisk godt lide den, fordi den har det der søskendebånd, der er det der overnaturlige, men det er skrevet til børn, så det er sådan meget hyggeligt og meget cozy og afslappende. Det er en serie, jeg godt kunne finde på at sidde og se, sådan hvis jeg, når jeg for eksempel skal sove, eller hvis jeg er syg eller sådan noget, hvor jeg skal helt skal ned i gear, så sætter jeg tit børnetv på, og det er det faktisk en serie, jeg godt kunne finde på at sætte på, bare for at jeg lige kunne slappe af med den. Så den vil jeg gerne se igen. De originale stemmer til karaktererne, det er Jason Ritter, der lagde stemme til Dipper, og så var det Kristen Skull, der lagde stemme til Mabel. Og i den danske version, så er det Andreas Bjerg Nielsen, der lægger stemme til Dipper, og Julia Agnete Vang, der er stemme bag Mabel. Den anden serie, som Danielle Fischel også har lagt stemme til en karakter i, det er Star vs. The Force of Evil. Og det er også en forholdsvis ny serie, som jeg synes, der var rigtig hyggeligt at se. Men i den her serie, der møder vi pigen Star, som der er en prinsesse fra en anden galakse. Og hun laver lidt problemer i sin egen galakse og bliver sendt til jorden for at lære at opføre sig normalt, ordentligt, før at hun selv skal blive dronning i sin galakse. Og her møder hun drengen Marco, som der i første omgang er rigtig træt af Star. Især da han finder ud af, at Star faktisk skal bo hos ham. Men de ender med at blive ret gode venner allerede i første afsnit, og det bliver bare et hyggeligt venskab mellem dem. Den engelske stemme bag Star, det er Aiden Scherr, mens der i Danmark blev brugt Maria Butler Grash. Marcus' engelske stemme blev lavet af Adam MacArthur, mens det er Jens Sætter Lassen, der ligger stemme til ham i den danske version. Men det var sådan set mit førstehåndsindtryk af de forskellige serier, som Ben Savage og Danielle Fischel var med i. Jeg følte, at de hver især havde været med i ikke så mange serier i forhold til mange andre, så jeg slog dem lige sammen. Men i hvert fald, så håber jeg kunne lide den video. Hvis I kunne, så meget gerne give et like. Hvis I har nogle forslag til, hvad jeg kan gøre bedre, eller nogle ønsker til video, jeg skal lave, eller et eller andet, så må I meget gerne skrive det ned i kommentaren, eller i en mail til mig. Min mail står nede i beskrivelsesboksen. Det kan også være et tema, eller en specialvideo, som I ønsker, jeg skal tage op. Og så må I også meget gerne skrive, hvis der er nogle ting, som I synes, jeg kan gøre bedre i mine videoer. Jeg er all in for konstruktiv kritik, fordi jeg vil hellere end gerne gøre mine videoer endnu bedre til jer. Så lad mig endelig høre, hvad der skal til, for at de bliver endnu bedre. Og så håber jeg, at vi ses igen i min næste video. Hej hej!